dejligt, vi har sommerferie nu. Og jeg skal i sommerhus. Hej, det skal jeg også. Så skal vi være sammen. Ja. Og jeg tror altså ikke, jeg skal være alene hjemme i aften. Det er fredag den 13. Hvorfor tør du ikke være alene hjemme? Men kan I ikke huske, hvad der skete i går? Om de der 2 mænd, der bor derinde, de har slået en mand ihjel. Og så har de lagt asken fra manden ned i en kruk ned i deres skur. Passer det? Det ved jeg ikke. Det er bare noget, jeg har hørt. Ej, skal vi gå ind og kigge, om det passer? Jo, okay, tak. Ej, heller, vi skal altså være sikre på, at de ikke ser os. Ja. Det er altså et problemer. Okay, det er næste at finde. Ej, tror I, det er her? Det kan godt være. Nej, passer det. Nej. Vi må løbe ud og løbe ud og løbe væk og bare løbe. Vi skal ud og bare. Ej, vi kan godt komme her, når vi selskab i aften. Ej, det vil virkelig være sygt af jer. Hvornår skal vi så komme? Bare ved 15. Okay, så skal vi have tips. Ja. Nu er klokken altså næsten 6. Hvad tror jeg om det er? Det ved jeg ikke. Jeg prøver lige at ringe til hende. Kan du ikke lige sætte den med her? Jo. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Det er mærkeligt, hvor hun bliver. Ja. Nå, jeg har altså lige nogle tips. Så kig lige efter hende, når det er. Ja, gerne. Okay. Okay. Ej, Louamis, de er så dejlige. Men her i morgen, også da jeg skulle skole, så skulle de være ude, og så fulgte de efter mig. Så jeg blev så det var derfor, jeg jo lige var kommet for sent, fordi de skal jo løbe efter mig, så løber de jo bare væk og sådan noget. Jeg elsker Pige. Ja. Hvor blev Celine af? Der er det gået mega lang tid, Ja. er det ikke det? Det er mærkeligt. Shit, mand. Det kan da ikke tage så lang tid at hente Jeg er så nødt til, at de går ud. Er det selv for Celine? Skal vi ud af York? Ja, det er jo hyggeligt herude. Ja, jeg fryser helt vildt. Skal vi ikke sige, hvis vi ikke har fundet dem om 5 minutter, så går vi hjem. Jo. Hvem er det, der skriver? Det er en ukendt. Hvad skriver han? I finder dem aldrig. Jeg kan ikke lide det, Mike. Skal vi ikke ringe til politiet? Et eller andet. Jeg ved ikke, hvad skal jeg gøre. Virkelig hjem nu. Jeg tror aldrig, jeg skulle sige det, men jeg savner virkelig min mor nu. Men jeg tror, vi er sluppet fra ham. Cecilia! Sig noget, sig noget! Cecilia!